Vi siger bare efter Lars nu. Ja. Er I klar til, at I siger bare efter mig, ligesom vi også gør til koncerterne? Ligesom vi plejer. Ja, vi siger efter dig, Lars. Okay. Hej derude. Hej derude. Vi kommer snart. Vi kommer snart og spiller koncert. Og spiller koncert. I din. I din. Din. I skal også gøre det der med hænderne. Ja, også med hænderne. Vi skal gøre det samme. I skal huske at gøre det samme. Ja. Det der med hænderne. Ja, ja. I din. I din. Efter mig, klar på ikke samtidig. Nå, okay. I din. I din. Kommune. Kommune. Ja, ham deroppe bagved, hvorfor gør han det ikke? Har man de tænderne der? Han er lagt på is. Ja. Han er lagt på is, du.